DJI Osmo Action 3. Lad os teste. Velkommen til den her video, hvor vi den her gang skal se nærmere på en af de kameraer, som har nok har fulgt mig på allerflest eventyr i løbet af året, nemlig det her kamera. Osmo Action 3, lavet af DJI. Det spørgsmål, jeg skal prøve at hjælpe jer med at løse i den her video her, det er, om DJI Osmo Action 3 rent faktisk er det værd i 2024, nu hvor DJI Osmo Action 4 kom ud sidste år. Hvis vi lige nu skal løbe over nogle af de specifikationer, som det her kamera har, så kigger vi på et kamera, som har en masse features pakket i en utrolig lille body. Det kan filme Ultra HD 4K op til 120 fps. Det har såkaldt Rocksteady 3.0, som er den her stabiliseringsteknologi, ligesom GoPro har, hvor at den stabiliserer footaget, når det er, at man har det på sin krop, eksempelvis ved action-packed footage som cykling eller surfing for den sags skyld. Det har som en af de første front LED, så man kan se sig selv, og et back LED, som er meget, meget handy, når det kommer til for eksempel vlogging situationer. Og derudover så har det også en vidvinkel effektivitet på 155 grader field of view, som gør, at du får det her ultra-hvide wide perspektiv. Og så en af de ting, som jeg synes er rigtig cool ved det her produkt her, det er dens evne til at gå ned til 18 meter, når det er, at man dykker uden nogen form for diving case. Rigtig mange sådan nogle her kameraer her skal rent faktisk have et kamerahus rundt om sig for at kunne komme ned til sådan nogle dybder her. Er det så værd at opgradere fra Osmo Action 3 til et Osmo Action 4? For at svare på det spørgsmål, så bliver vi nødt til at kigge på de forskelle, der er, og det er blandt andet, at den her har en 1 over 1,7 sensor, hvor at Osmo Action 4 har en 1 over 1,3 sensor. Og det betyder, at mængden af lys, den kan få ind på sensoren, er større, så den i bund og grund vil være bedre til at klare det der hedder low light situations. DJI claimer faktisk, at det er et stop af lys mere, man får ind, compared til DJI Osmo Action 3. Og derudover så er dens dynamic range også improved en hel del. Og hvis vi bliver i image quality, så vil vi også se, at den nye DJI Osmo Action 4 rent faktisk har D-Log M over de Cine-like, som den her har, som i bund og grund vil give dig en fladere profil, som gør, at du kan tweak dine colors i post. Men både DJI Osmo Action 3 og Osmo Action 4 har dog 10 bit i sig. Det vil sige, at man kan altså også godt få nogle rigtig skarpe, fede billeder ud af det her kamera her, hvis du vil ønske at color grade det efterfølgende. En sidste ting, som nørder som mig måske vil synes er en substantial improvement over det her kamera, det er, at på Osmo Action 4 rent faktisk kan justere dens sharpness, digitale sharpness, som billedet producerer. Det kan være en stor ting. Jeg har blandt andet selv ændret det på mit Mini 3 Pro, fordi at man er i stand til at kunne få et billede, der ikke appear lige så digitaliseret som digitale sensorer, som sidder i sådan nogle her, har en tendens til at gøre. Når det kommer til stabilisering for de her to kameraer her, jamen så er der rent faktisk ikke meget forskel. However, der er rent faktisk en mulighed for at ekstrahere gyro-data fra Osmo Action 4, som er en kæmpe win for FPV-piloter, fordi at man så kan gå ind i GyroFlow, som er det her software, så man selv kan bestemme, hvor meget stabilitet der skal være. Og det er et virkelig godt program, som rent faktisk mange gange slår det, der er inde i kameraerne. Og det betyder, at FPV-piloter højst sandsynligt hellere vil gå efter et Osmo Action 4 end et 3, simpelthen fordi, at man kan justere det her efterfølgende. Når det kommer til batteri, så er de to fuldstændig 1-1. DJI siger, at man får omkring 160 minutter på det her kamera. Det er jo super skarpt. Jeg har aldrig nogensinde selv haft problemer med mit Osmo Action 3, når det kommer til batteri. Men hey Mikkel, hvad hvis jeg bare ønsker at filme min dykkertur nede på Kreta sammen med min familie til sommer? Kan jeg så vælge det ene over det andet? Jamen, det er der egentlig et ret simpelt svar til. Fordi så vil størstedelen af de ting, at jeg lige sagde før, højst sandsynligt lyde som volapyk til dig, og det er lige præcis pointen. Fordi hvis man ikke er cinematographer eller videograf, der bruger eller skal bruge et actionkamera i et ærne, som kan være professionelt, jamen så er en upgrade i min optik
fuldstændig ligegyldig. Der er simpelthen ikke noget behov for de fleste mennesker at kunne skyde i D-Log M. De fleste folk vil simpelthen bruge den normale farveprofil, der er i de her kameraer, og de er skide gode, ligegyldigt om det er Osmo Action 3 eller Osmo Action 4. Og det er selvfølgelig klart, at hvis du er en FPV-pilot, som ønsker at bruge det her kamera til at få ultra smooth stabilized footage, jamen så vil Osmo Action 4 være en bedre idé, specielt fordi du også kan farveredigere det efterfølgende. Men for de fleste folk, inklusive mig selv, så kommer jeg ikke til at opgradere. Husk lige at gå ind på min Instagram-profil, hvis du ønsker at se nogle af de videoer, jeg har taget med det her. Og så kan du lige huske at follow mig, når du er i gang. Hvis du godt kunne lide den her video her, så husk at give den et kæmpe like, og så subscribe til min kanal for langt flere af sådan nogle her type videoer og rejsevlogs. Og så husk lige at skrive i kommentarfeltet nedenunder, hvis du har et Osmo Action 3, og du har tænkt dig at opgradere til Osmo Action 4, eller måske er du på GoPro-fronten, det ved jeg ikke. Anyway, tak fordi du så med. Vi ses næste gang. Hej.